Hej sammen, og velkommen til i dag. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal jeg vise mine julegaver 2021 frem. Lad os gå i gang! Og det første, det er stenmaling startesæt. Hvor der er stenmaling i, og der er faktisk også sten. Og alt muligt. Jeg ved ikke, hvad der er mere end at sige end. Ja, jeg maler faktisk nogle gange sent, når jeg er over ved min moster. Men ja, dem fik jeg fra min storebror. Den næste gave, det er en bog, som hedder Lille Allan og Dobbeltgængerskolen. De næste, det er en helvedes mange postkartusser. Og der er mere end det her. Og hvis I ikke ved, hvad postkartusser er, så er det nogle tusser, no shit, som man kan tegne på alle overflader. Sten, metal, papir. Så de er rigtig, rigtig, rigtig smarte, og de larmer lidt. Den næste er et penalhus med sådan tre steder. Med masser af farver og alt det der, man skal have et penalhus. De næste er nogle tusser, som ikke lige helt så specielt som påske. De er bare sådan helt normale standard nogen, som alle, ja, ja. Og i det der rigtig eller mange noget, så hvor man skal det der mandel noget, så fik jeg mandlen ud af tre. Og det jeg fik i mandelgaven var hovedbrud for børn, mere end 200 kanonsvære hjernevridende opgaver, der får dig til at gå amok. Og jeg elsker matematik, så det er perfekt. Så fik jeg også et gavekort, hvor at jeg til den 5. januar får en softbox. Og hvis I ikke ved, hvad en softbox er, så er det sådan en lampetinges til mine YouTube-videoer. Men nu når det er den 15. januar, det er fordi, at når min moster ville købe den, ringede de og sagde, ja, der er ikke lige nogen på lager lige nu, men det er der den 15. januar. Så ja. Den sidste, det er det, som vi står i starten. Det er nemlig et green screen. Og hvis I ikke ved, hvad et green screen er, så er det sådan en grøn tingest, som, hvor at man kan sætte noget andet i baggrunden. Og jeg har allerede et, men det er sådan et lagen, i stedet for sådan en, man hiver op. Og lagen, det er bare lidt svært at få op. Jeg er i drømmeland lige nu. Men det var faktisk alt for den her video. Hvis du godt kunne lide den, så må du ikke glemme at smide den et like. Og du må ikke glemme at subscribe. Og så vil jeg bare sige farvel.